Nej, nu stopper det. Nej, nu stopper det, Nem. Nu stopper det, Nem. Der kommer op. Gå væk med det kamera der, mand. Hvad fanden tænker I på? Jeg har håndplukket dig, Nem og Seskin. Nej, nu stopper det, Jeg mand. gider kraftigt, man kan pisse. Nej, nu stopper det. Nem, nu stopper det. Jeg gider ikke. Nem, nu stopper Det er så ydmygende, det her. Nem, nu stopper det. Det vil bare være. Tag det som en udfordring. Tag nu stop. Godt, så går det også min. Tag det som en udfordring. Vi er lige kommet. Altså, nu er det sket, vi er lige kommet for 5 minutter siden, ikke? Nej, jeg gider ikke. Jeg synes, det er ryddet. Nej, nu stopper det, Nem. Nu stopper det, Nem. Så holder op. Pis. Der er sammen. Det er sgu ikke Det er svag pisseri at forlade en ekspedition på den måde. Men jeg er glad for, at de forlader den. Jeg er ovenud lykkelig. Så slipper jeg for at sparke med røv. Men jeg ved godt, de tænker dårligt om mig og Seskin også. Vi kommer hjem, og så vil det virke som om, at de har været seje, og vi har gået med ære. Jeg synes, det går med skam. Jeg havde på ingen måde forestillet mig, at nogen, hverken Paradise-folk eller Robinson-folk, ville melde sig ud. Jeg synes, hvis jeg ser på holdet som helhed, Robinson-holdet og Paradise-holdet, så synes jeg, at Paradise-holdet det er meget mere sympatisk end Robinson-holdet. Og inden I smutter, en lille ting. Nem og Seskin. I har pisset på mig. Det er jeg ikke ked af. Jeg er rasende! Hvorfor er du rar? Hvad fanden tænker I på? Hvorfor respekterer du ikke vores arbejde? Jeg taler om sammenhold. I to vil skide på sammenhold. Jeg vil ikke ydmyge. Jeg har håndplukket dig, Nem og Seskin, til at tvære de der latterlige teenage-drenge ud. Se på dem! Det er mænd! Jeg to! I møder op i Øgerådet sammen med Paradisorerne, og I stiller op fuldstændig som dem. Stemmeret, de kan stemme på jer. Held og lykke. Vi ses. De har svigtet deres hold, de har svigtet veteranerne i den grad. Jeg synes, det er tidligt at give op, og specielt når man er veteran. Jeg bliver tosset, mand! Nu sætter du på den. Gå væk med det kamera der, mand. Lad være med at filme mig. Lad være med at filme mig. Jeg er ude af det spil her. Lad være med at filme mig. Nu vil jeg gerne afsted herfra. Du skal stoppe den båd der. Der er ikke nogen grund til at kræve for mig mere. Det er klart som en psykopater. Nej. Han skulle have været psykolog, inden han kom på den ø her. Hold kæft, jo, mand. Jeg vil sige, det har været en rigtig god dag i dag. Punkt 1, så har vi vundet. Og punkt 2, så har vi slået af med 2 fjolser, som jeg længere ville af med. Men nu har de gudskelov sørget for at sende dem selv hjem til Danmark. Og det er jeg da meget, meget lykkelig for. Jeg er det over min opførsel her for en halv time siden. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker heroppe. Måske fordi man er på nød og man er presset, ikke? Han taler måske som en idiot. Han opfører sig måske som en idiot. Men tag ikke fejl af ham. Han er en idiot. Jeg var lidt farvet, fordi det er jo veteranerne. De har prøvet det før, så vi havde jo ikke regnet med at skulle se dem give op.